Hej folkens, I er kommet med nogle spørgsmål til mig om roommates, og nu kommer der nogle svar. Hans Christian skriver, Klaas, synes du selv, du er en god roommate? Hej H.C. Andersen, ja, jeg synes, jeg er det bedste roommate i verden, så det synes jeg bare, du skal blande dig helt udenom, okay? Havfruer findes. Få dig et arbejde, H.C. Andersen, din bøv. Altså, hvad med onanere så meget? Philip spørger, er du aldrig presset under damebesøg? Jo, Philip, jeg er presset. Og det er også fordi, man skal huske at stille de alle de rigtige spørgsmål, nemlig. Er du vågen? Hvor længe har du været clean? Hvorfor er du sort? Så spørger Marius. Marius. Super Marius. Altså. Jeg har en roommate, som piller ved mig, når jeg sover. Hvad vil du gøre i min situation? Vi har bad dem kun om problemer her, ikke om fede ting. Philip spørger, min roommate gider aldrig spille FIFA med mig, og så laver han dårlig mad. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg med ham? René spørger, skal til at have en roommate? Har du nogen gode råd til, hvad jeg skal lede efter i en roommate? Jeg kan sige til dig, hvad du ikke skal lede efter. Brun hud, stor næse, dumt ansigt. Marius spørger, min roommate snorker og snakker i søvne. Hjælp! Hjælp! Du kan waterboard ham, en salt i øjnene på ham, tage tøjet af ham og pege på hans tidsmand, eller sådan nogle ting. Fisse ist wichtig!